Okay. Vi skal lave 10 venner. Du må tage en brik nu. Nummer 1. Nummer 1. Hvem er nummer 1's 10 ven? Hvem er det? Må jeg se. Ja. Så må du tage en til brik. Hvem er det, du tog? Nummer 3. Hvor er 10 vennen henne? Må vi se. De passer sammen. Så må du tage en til brik, den sidste. Hvem kunne det være? Nummer 2. Og hvem tager du der? Hvem er det? 8. Hvorfor er de 10 venner? Det er fordi de er venner. Ja. Og hvad 2 plus 8, hvad er det? 10. Okay, derfor er de 10 venner. Nu tager jeg lige en. Nu tager jeg nummer 4 her. Hvem er 10 er ven med nummer 4. Kan du finde ham? Ja. Ja, tag nummer 4. Og hvem er 10 er ven med nummer 4? Nej. Nej, det er 3 og 4. Det er ikke helt noget. Og så her. Nej. Nej. Hvem kunne det være så, der er 10 er ven med nummer 4? Skal jeg prøve at se? Måske den her skal der. Nej, jeg tror vi skal have en anden en så. Hvem? Måske den. Nej. Nej. Hvem kunne det være? Ja. Lad os prøve at se. Ja! Det var det. 6 plus 4. Det er 10. De er 10 er venner. Hey. Skal vi sige hej?